goddag, eller aften, eftermiddag, eller noget andet. Nu vil jeg vise jer, hvad jeg er i denne her kasse. Jeg har mine solbriller, som jeg ser godt ud med. Her dykkerbriller. Nå. Jo, jeg skal tænde det. Mit Xbox joystick. Et kamera, der mangler batteri og alt muligt andet. Et par til. Jeg håber der. En kæmpe motherfucker. Lad mig ikke, der er ikke dur længere. En lige helt godt stykker. Nøglebæreren. Et fossil. Med lidt neglelak på. Noget tape. En ting jeg ikke ved hvad er. Både hvor der var nogle balloner i. En 3D kattekort. Der er rigtig mange. Og det sjove ved det er, at jokerne er hunde. Jeg er en af mine vokaler for dengang jeg gik til judo. Jeg tog noget, tror jeg nok. Her har jeg en kuglepen, der mangler stiften i. Kommer fra Livigno, hvis man kan få øje på det. En ting, som jeg ikke kan huske, hvad hedder, som jeg fik, da jeg var i Barcelona. Så kan man forme alt muligt ting med. Så er der ikke så meget mere. Ja, det var bare det. Lineal. To par svømmebriller, en lommelygte, solbriller, ting. Lokal, eller hals, ja, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, en kamera, der ikke dur, noget tape, en fossil, en kattekort, joystick, nøglebær. Ja, det var det. Fortsæt nu med det, du enten gør, eller have det godt. Det kan man bare sige. Ja, farvel.